Så nu skal vi lave sådan en bro her. Ja. Hvor vi så laver en lang. Okay, jeg finder også noget der. Ja, og så laver vi 2 gange her. Hvad hvis du tager den ene side? Du tager... Ja, du tager den ene side, og jeg tager den anden. Så nu skal vi bygge et hus lige om lidt. Men nu skal vi... Hvad hedder det nu? Nu skal vi faktisk lave den lidt længere. Hvad fint lidt længere? Bro. Og så dækker vi det ind her om dagen. Og den behøver ikke at være fuld. Den kan bare være fuld. Men I kan bare bruge en eller anden materiale, I vil. Så I kan bare bygge sådan, som I vil. Hvor langt skal den sådan være? Ja, sådan der. Okay. Jeg laver lige en helt... Ja, så bygger vi den vej. Den der vej? Ja. Og så, hvad hedder det, så gør vi sådan her, og så laver vi den ikke hus indeni. Vi laver huset indeni og udenfor. Jeg laver det i dag. Ja, på det. Sådan man kan se noget. Måske lille mærkelige ting. Så nu er vi sådan begyndt med at bygge formen på den. Så nu skal vi bare gøre sådan her. Jeg er faktisk rød. Så jeg begynder at bygge ind i. Okay, så begynder du at bygge ind i den. Ja, sådan huset sådan, ja, lever. Hey, jeg bygger ind i. Okay, du begynder at bygge ind i den. Jeg begynder at bygge platformen. Ja, og jeg går ned og gør det her. Skal den være større? Platformen? Nej. Okay, så går jeg ned og hjælper dig. Skal det? Ja. Okay. Skal jeg gøre så, man ikke kan se ind? Ja. Så begynder jeg at bygge huset imens. Okay. Eller jeg finder materialerne. Mm-hmm. Jeg ved ikke, hvor lang tid det her kommer til at tage. Det er jeg heller ikke. Men jeg ved i hvert fald, at det kommer til at se sejt ud til sidst. Ja. Så her laver vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 lang her. Og så laver vi det samme her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Men jeg kommer til at tage nogle græsbloks ind i. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sådan. Godt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Der skal lige en mere. Sådan. Så laver vi ind i midten her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, Hvorfor skal du tælle? Det er ikke. Det er bare noget, jeg gør. Okay, så laver vi vinduer her. Okay. Jeg prøver at finde det materiale, du bruger. Jeg tror, jeg bruger open. Jeg bruger sådan en hvid-agtig.
Tak. Okay, hvor begyndte vi? Var det ikke? Så skal vi her. Så laver vi den her. Agtig form af den. Nej, vi skal ikke. Skal jeg ikke bygge hernede af? Nej. Hvorfor? Du skal jo lave, prøv at se vinduerne. Skal jeg lave dem? Ja, du skal lave sådan en Så 2 høje. Og så Nå, men det var da godt mit første vindue. Lidt godt. Der kommer en ko herind. Gå væk med den dumme ko. Vi skal jo ikke køre herind. Nej, så jeg finder lige en dør. Ja, nej, jeg har en dør. Jeg har 2 døre. Eller jeg har en. 2. Så kan du imens lave, hvad hedder det nu? Gulv. Og det skal være, det er ikke det rigtige glas. Er det ikke? Og det skal være helt brunt. Sådan helt sortagtigt. Jeg kan lige prøve at vise det. Så ja, okay? Det her, det skal være guld. Okay? Så dem, som der ser med her, de skal huske at subscribe. Er det dem her? Ja, det er det. Så ødelægger jeg lige det grimme græs. Jeg tror, det her kommer til at se fedt ud. Det tror jeg også. Og det her kommer til at se mega sejt ud. Du skulle have taget døren bagefter. Vi havde lavet gulv. Valdemar. Ja. Hvad laver du? Jeg bygger tag. Tag? Okay. Men sådan det vil være godt. Og hvad hedder det? Og sådan at lave sådan agtigt, hvad hedder det nu? Et soveværelse. Er du nu den dumme ko igen? Nu den dumme ko igen? Men vi skal jo, hvad hedder det nu? Til sidst skal vi jo indrette den. Indrette den? Hvordan? Nå, sådan, altså sofaer. Ja, og sådan noget. Sengen. Det er jo det vigtigste i huset, Ja, tror jeg. det er egentlig maden. Nej, det er ikke maden. Jo. Nej, det er jo ikke en del af huset. Nej. Det er du ved. Så I skal huske at bygge jeres hus meget godt. Ja. Som vores. I kan bare bygge det sådan her. Eller måske anderledes. Ja, I kan bare bygge sådan. Vi har det bare ikke godt råd til at begge bygge. Goddag, vi er meget, vi er meget gode til at spille det her. Så. Hvor lang tid har vi egentlig spillet det her? 7 år. Det er lige kan. 10 år. Okay, du tager den der side, jeg tager den anden side. Ja. Nej, jeg går lige ud og laver sådan en haveagtig ting. Ja. Så væk med græsset. Vi kan bygge alle buske. I kan bare bruge alle buske, baby. Buske? Ja. Altså, jeg sætter bare lige sådan en buske rundt om. Ja. Så I kan bare bruge den lyserøde, eller den... I kan bare bruge alle. Og så kan I bruge alt muligt. Okay, der er sådan et sted lige her, hvor der mangler noget... Prøv at se. Lige her, hvor der mangler noget glas og noget. Jeg kom til at smadre glasen på grund af, at... Ja, jeg skal lige vise dig.
Derovre. Vores hus er allerede ret godt. Prøv at se herfra. Så nu skal vi bare indrette det snart. Ja, det skal jeg. Jeg sætter bare lige nogle senge her. Nej, ikke der. Jo, nej. Her. Sengen er for langt væk. Nå, okay. Lige sætte den. Okay, Lili, så gør jeg- indstil tiden til 5.185.000. Vores hus ser allerede ret godt ud, men vi mangler jo et køleskab. Det laver vi lige, når vi har lavet gulvet. Hvis man ikke har gulv. Og Så falder man vil jo ikke have, at der er nogen, der kommer her ind, og så falder de igennem gulvet. Og måske falder ned og brækker benet. det er det værste. Så har vi lavet gulvet. Mm. Så mangler vi bare alt muligt andet. Som køkken. Ja. Men det må vi lave i en anden dag, på grund af, at vi kan ikke nå mere. Så